Hvad siger I? Hvem har det score Kasper? Nej, ikke igen. Hvem Bus? Ole, hvorfor har du slæbt Bus med i byen? Nej, hvorfor? Ja. Jeg har det ikke så godt med at forstå, drenge, med blandt andre mænd. Okay, hvad med at tage hjem først nu, og så overvejer jeg det senere? Okay. Ja, det tror jeg gerne. Okay, ja. Okay. Nej, det er ordentligt. Tak. This is why you shouldn't trust us. Ja. Mange af de film, der hedder fede nok, men